Det er blevet november måned, og øh, jamen altså den helt klassiske sådan, uh, traditionstro, så har jeg selvfølgelig fundet tre uh, aktier frem her til november 2022, som jeg i hvert fald en personlig har tilføjet til min egen watchlist. Dem kommer vi til at løbe igennem her uh, i dagens video, og jeg præsenterer dem over for dig, så du altså også kan få noget inspiration her på aktiemarkedet helt generelt set, så er det som om, at vi ligesom har fundet et, et lille rally. Altså mange aktier er begyndt at stige en lille bitte smule igen. Rent personligt, så tror jeg dog på den lidt længere bane, at aktiemarkedet formentlig kommer til at, at ryge lidt længere ned. Så det er også bare vigtigt for mig at sige, at de her aktier er alle tre nogen, som hvis jeg vil købe dem, vil jeg have dem i mange, mange år, og så altså ikke nogen, jeg bare lige forsøger at lave et hurtigt flip på. Så jeg vil meget gerne holde dem i, i meget lang tid, og der synes jeg også, at alle de her tre aktier, det ligesom er værdigt til at Det er nogen, man har i sin portefølje over en længere overrække. Så lad mig da bare vise dig den, den første aktie, som jeg har fundet frem til dig her i dag. Vi starter altså med den gode Alphabet, Google, kender du det formentlig også som. De ejer en masse forskellige virksomheder her under kan du sige, YouTube, som er jo selvfølgelig en del af Google-koncernen, eller hele Alphabet-koncernen. Og det er nemlig på blandt andet YouTube og deres Google Ads netværk og så videre, at man skal finde de store indsigter, som Google har. De lever altså rigtig, rigtig meget af deres reklameindsigter, som du ser omkring, eller over omkring med reklamer på forskellige websites osv., men selvfølgelig også deres helt store, øh, hvad hedder det, AdSense generator, som jo er den her på YouTube, som du formentlig også lige har siddet og set, når du har set min video her, eller er i gang med at se min video, som nok i starten set et, et, et hvad hedder det, reklamespot. Det er jo blandt andet sådan noget, som YouTube de tjener penge på. Aktien står til at falde 6,05, øh, hvad hedder det nu her, når jeg sidder og optager videoen, og det er der nemlig en bestemt årsag til, og det er selvfølgelig også derfor, jeg har den med her i dag, fordi at øh, den amerikanske teknologikøn, øh, Gigant Alphabet, de har i sit tredje kvartal leveret et ringere salg end ventet, og derfor dykker aktien i, eller i eftermarkedet med 6,3%. Og øh, jamen, koncernen her, de oplevede altså en, øh, en stigning i omsætningen på 6%, til de her 69,06 milliarder dollars mod en ventet stigning på 70,76 milliarder dollars. Så det er også bare lige for at sige, at Alphabet her, de har altså ikke haft et, et skrækligt regnskab, selvom aktiekursen falder. Den har bare været en anelse lavere, end hvad man måske havde forventet. Så de har haft den her 6% vækst i omsætningen, man havde regnet med noget, der måske svarer til ca. 7% vækst. Så derfor kan man sige, der, der var der en reaktion, som altså fik skubbet, skubbet hvad hedder det, aktien ned. Altså generelt set er man jo bare ekstremt usikker i øjeblikket på aktiemarkedet, så hvis der er nogle virksomheder, der ikke leverer 100% efter, hvad, hvad man ligesom tror, de gør, så er hvad hedder det, investorer bare i øjeblikket hurtigt til at sælge ud, som altså gør, at aktiekursen de falder. I øjeblikket har Alphabet en P-Ratio på 18,91 og en Earnings Per Share på 5,55. Der er ikke så meget udbytte at hente, desværre, så der er altså ikke, hvis man ligesom elsker udbytteaktier, så er det nok ikke lige Alphabet, man skal, man skal kigge på. Hvis vi kigger over på chart herovre, jamen så hvis jeg lige tager en toårig periode her, så er den også godt på vej nedad i forhold til, hvor den har været i hvert fald. Den har nemlig været op omkring kurs 150 og den har været nede her for nylig på kurs 96. Og så er det som om, den har fået en lille bitte bund, og ligesom er begyndt at stige igen til omkring de her kurs 104. Men den står som sagt til et fald igen på omkring de her 98, så den kommer godt herned af omkring igen. Der er dog nogle forskellige aktieanalytikere, som er meget lune på den her aktie her, for den ligger nemlig på 1,5 i den her recommendation rating, som altså er mellem strong buy og buy, som mange peger på, det er fornuftigt at overveje at købe op i den her aktie her. Og jamen, så er der jo det her analyst price target, som ligger på øh, 147 i gennemsnit, hvor den i øjeblikket ligger på 104. Så hvis de har ret, de her analytikere, som har lavet price target herinde, så er der altså et seriøst upside at hente på den her aktie også. Så en spændende aktie, synes jeg, som jeg meget gerne selv på den tidspunkt vil tilføje til min egen portefølje. Jeg ved ikke, om det er lige er tiden nu, eller om jeg skal forsøge lige sådan at holde den lidt hen og se, hvad der sker men øh, altså en virksomhed, som tjener ekstremt mange penge på og så osv., og heldigvis stadigvæk øh, tjener penge, og hele tiden er i, øh, altså deres omsætning er i positiv fremdrift. Den var bare øh, en anelse lavere, end hvad man havde forventet, og det øh, reagerer markedet altså benhårdt på. Den næste aktie, jeg har fundet frem til det her i dag, det er The Coca-Cola Company, og øh, det er jo sådan en af de her aktier, som jeg rent personligt godt kan lide øh, på sigt og tilføje til min portfølje. Luk øjnene, og så bare holde den i ekstremt, ekstremt mange år. Fordi jeg har det sådan, at når jeg køber aktier, og sådan særligt med Coca-Cola her, jamen så har jeg det altså sådan, at, jeg forsøger altid at sige til mig selv, tror jeg, at den her virksomhed er på markedet om 10, 20, 30, 40 år. Og lige præcis med den her hvad der, det, virksomhed her, der er jeg næsten 100% sikker på, at, at de stadigvæk vil være på markedet om så mange år. Så derfor så, tror jeg, at, at for mig vil det være lidt af en no-brainer på et eller andet tidspunkt at hoppe ind i den her aktie her. Der er nogle forskellige årsager til, hvorfor den er med netop den her video her. Det er nemlig fordi, at de har hævet deres forventninger til, til hele året her. Og det oplyser de altså i forbindelse med deres regnskab for 3. kvartal. Og Coca-Cola forventer altså nu at lande en organisk vækst i spændet 14-15% mod tidligere 13,4%. Og regnskabet, jamen det kommer, regnskabet kommer ud stærkt i forhold til, hvad analytikerne havde forventet. Og det viser altså en stigning på både top- og bundlinje. I forhold til samme periode sidste år Omsætningen steg i tredje kvartal til 11,01 milliarder mod ventet 10,49 milliarder Så altså et, et noget højere og noget bedre forventet regnskab end hvad man ellers havde, havde troet her I dag er aktiekursen af jeg videoen på 58,95 Den står til premarket til at ramme 0,46% ned Men ja, den har jo nok ændret sig en lille bitte smule nu her når du sidder og ser videoen her der er en p-ratio på 26,80 herinde, og så er der en earnings per share på 2,20. Der er også udbytte at hente på den her aktie her på de her 3,15%, som faktisk, synes jeg, i forhold til sådan danske standarder, egentlig er en, en ret, fin, øh, ret fin udbytte at hente her. På chart herinde, hvis jeg lige klikker mig herind og tager en toårig årig periode, jamen, så kan vi også godt se, at aktiekursen er faktisk øh, gået stille og roligt opad i den her periode her. Den har været nede på en bund omkring start 2021 på 48,15%, så har den været oppe og toppe på 65, og så har den lige for nylig været nede på sådan noget 54. Og som sagt, så ligger den omkring på de her 58. Så det er jo også, det er også bare for at fortælle jer, at det her det er jo ikke sådan en aktie, hvor man køber, og så brager den bare op i vejret. Det er jo sådan en, man ligesom øh, har liggende, du ved, sådan på det følge. Måske sådan en lidt halvkedelig aktie, er der nogen, der vil sige. Det vil jeg nok også selv. Men jeg tror bare, det er meget fornuftigt en at have liggende, til den stille og roligt bare kan, kan ligge og hygge sig i løbet af alle årene. Der er også mange analytikere, der er varme på den her aktie. Den ligger nemlig på 2,1, som jo er meget, meget tæt på at buy. Og jamen, så er der altså et price target på 66,52, og i øjeblikket er den omkring de her 8,59 stykker. Den tredje og sidste aktie, jeg har taget med til i dag, det er Microsoft Corporation. Jeg har den med mange forskellige årsager, men du lægger nok hurtigt mærke til, at den står til at få en rimelig seriøs losing, og det gør den blandt andet, fordi at der er kommet nye regnskabstal fra Microsoft, Øhm, og øh, jamen der øh, har der altså vist at de faktisk leveret en nogenlunde som forventet altså med hensyn, øh, med hensyn til omsætning og indtjening men der, men der var ikke den normalt større positiv afstand til og afvise fra forventningerne og det der, som ligesom springer i øjnene på både Microsoft og Alphabet, som jeg også har med i min video her, Og Microsofts omsætning, jamen den steg altså 11% til 50,12 milliarder, og analytikerne havde ifølge Sydbank sat næsen op efter 49,56 milliarder dollar, Øhm, og så springer det desuden i øjnene, at Microsoft oplever vigende vækst i deres Azure Cloud-forretning. Så altså også et marked, hvor at, at de her tech-giganter kan levere ret fornuftige regnskaber, øh, og stadig med, stadigvæk med vækst osv., og så stadigvæk få en, øh, en seriøs lossing. Øhm, jeg tror sådan øh, generelt på tech-markedet, de her tider, hvor at, hvad hedder det, at næsten alle tech-aktier bare steg, efter de havde fremlagt regnskab, den tid er nok, øh, er nok stille og roligt øh, forbi, i hvert fald her på den kortere bane. Så jeg ved ikke, om det er, det er en overreaktion. Det synes jeg måske umiddelbart, det virker lidt som. Det kan man jo altså selv, øh, selv vurdere. Der er en P-ratio på 25,98. Earnings per share på 9,65. Og der er altså også noget udbytte at hente her. Øhm, hvis vi kigger på chart herinde, så har vi tager en stor periode. Så har den været oppe på omkring 343 og er faldet og har været helt for nylig nede på kurs 228. Og nu ligger den altså omkring de her øh, 235, må vi nok antage, den rammer. Der er mange aktieanalytikere, der også er ret lune på den her aktie, fordi den har nemlig 1,7 i den her score, som jo er mellem strong buy og buy. Og så er der altså et price target på 323,15, og den er jo i øjeblikket på omkring de her 250 til 235 stykker. Udover de her ting, jeg lige har siddet og forklaret her i videoen, jamen så synes jeg noget, der er rigtig spændende med Microsoft, udover deres Azure Cloud løsninger osv., så er det det her med, at de for nylig har investeret i Activision Blizzard. For mig så virker det som om, at de også rigtig, rigtig, rigtig gerne vil ind for den her gaming-branche og gøre sig, gør sig til benhårde spillere inden på det her marked. Det synes jeg er mega, mega spændende, og det er altså også noget, som jeg rigtig, rigtig gerne vil have i min egen portefølje på et eller andet tidspunkt. Det var også de her tre aktier, jeg har fundet frem til det her i dag. Jeg håber, at du kunne bruge det til noget, og med ikke andet, at du måske er blevet en lille bitte smule inspireret. Det er i hvert fald mit, mit, mål med de her videoer her, kan man sige. Hvis du kunne lide videoen, så fyr den et kæmpe like. Det hjælper mig og min kanal ekstremt meget. Hvis du godt kan lide, når jeg sidder og plapper her på kanalen, så husk at fyr mig et subscribe, så kan du aldrig glippe de nyeste uploads. Tak for at se med, og husk, at jeg livestreamer en gang om ugen. Der kan du altså også hoppe ind og tune ind og se med her. Og øh, ja, så vil jeg bare gerne sige tak, fordi du gad at se med. Jeg har ikke så meget andet at sige, at nu bare ses til min næste video.